Her i det første modul skal du igennem nogle ret elementære ting, som du måske allerede kender lidt til i forvejen. Ikke desto mindre, så er det altid en god idé at øve sig, og gentagelse skader aldrig. Den her lille undervisningssession, eller film, om du vil, er todelt. Så derfor så får den den meget spændende overskrift, diverse. De to ting, vi skal igennem, er forskellen på komma og prik. Den er vigtig. Og så er det afrundingsreglerne. Afrundingsreglerne for penge i Danmark. Lad os se lidt på forskellen af forskellen mellem komma og prik først. Hvis vi skriver et helt almindeligt kommatal, 4,32, så bruger vi altså et decideret komma. Hvis du skal taste 4,32 ind på din lommeregner, så er det, at vi er tæt på at være der, hvor forvirringen kan opstå. På lommeregneren taster du 4. Så taster du prik. Den er nede ved siden af nullet. 32. Det er meget, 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 meget svært at finde ud af, at vi har et komma, når vi skriver, og en prik på lommeregneren. Og det er ikke det samme. Det, der gør det ekstra forvirrende, er, at vi også nogle gange bruger prik, når vi skriver. Hvis vi skal skrive et meget stort tal, hvis vi nu skal skrive 7.000 prik 895,47, så har vi brugt en prik og et komma. Den prik, vi bruger her, den her, den må du aldrig nogensinde taste ind på din lommeregner. Det er simpelthen forbudt. Så aldrig prik på lommeregneren. Hvis du skal taste det her tal ind, så taster du 7, ingen prik, ingen noget som helst, 8, 9, 5, prik, fordi den betyder komma, 47. Adskillelsesprikker findes ikke på lommeregneren. Hvis du taster 7, prik, 8, 9, 5, prik, 47, så melder lommeregneren fejl. Den her prik må ikke være der. Grunden til, at den her forvirring opstår, er, at lommeregneren er indstillet til det engelske system. Og der er det hele fuldstændig omvendt af vores. Men hvis du bare holder fast i, at når du skriver et komma, så laver du en prik på lommeregneren. Når du skriver en prik, så laver du ingenting på lommeregneren. Det er lidt svært at huske på i starten. Men hvis du laver fejlen mange gange nok, så skal det nok komme. Bare rolig. Alt afhængig af, hvilken lommeregner du har, kan du godt risikere, at din lommeregner har en knap, der ser sådan her ud. Noget, der ligner et rigtigt komma. Det må du ikke bruge. Det er til noget helt, helt andet. Det er altså strengt forbudt at bruge noget, der ligner et komma på lommeregneren.
Det skal være en prik. Det næste emne, vi lige skal se ganske kort på i den her lille film, er afrundingsregler for penge, vel at mærke. Hvis du ser på det skema, jeg har tegnet nederst på siden, så kan du se, at vi har noget med 2 kroner, 2,5 kroner og 3 kroner. Skemaet er nok nemmest at læse, hvis vi prøver at komme med et eksempel. Lad os forestille os, det var lige eksempler her, så vi kan adskille tingene, at vi skal købe noget, der koster 1,85 kroner. Prøv at se på skemaet hernede. Hvor ligger 1,85? Ja, hvis det her i midten er 2, så må 1,85 ligge, ja, noget der ligner her, eller sådan noget i den stil. 1,85 ligger altså inde i den klamme, det her kalder vi en klamme, hvorpå der står 2. Så hvis noget koster 1,85 kroner, og du skal betale kontant, så kommer du altså af med 2 kroner. Det er faktisk en form for afrunding, vi laver. Men det er betalingsafrunding. Det er den afrunding, man laver ved kontantbetaling. Hvis du betaler med dit dankort, eller Visa-kort, eller Mastercard, så kommer du rent faktisk til at betale 1,85. Så lige præcis i det her tilfælde, så vil du spare 15 øre ved at betale med dit dankort. Vi kalder de to priser for kontantpris og kortpris eller dankortpris. Man kan sige, at i det her tilfælde kunne man spare penge ved at betale med dankort. Det er ikke altid tilfældet. Prøv at forestille dig, at du køber en vare, der koster 2,21 kroner. Prøv at se på skemaet hernede. Hvis vi har 2 her i midten og 2,24 heroppe ved pilen, så må 2,21 befinde sig sådan cirka her. Det er altså stadigvæk inde under den klamme, der hedder 2 kroner. Så nu har vi altså en kontantpris, der hedder 2 kroner, men en dankortpris, eller en kortpris, der hedder 2,21. Her vil du altså spare penge ved at betale kontant. Systemet er lavet, så du sådan rundt regnet med alle de indkøb, du går og laver, kommer til at betale det samme, ligegyldigt om du betaler med dankort eller kort. Nogle gange kan du spare et par øre, og andre gange er det et par øre dyrere. I det lange løb, så bliver det cirka det samme. Skemaet hernede, der viser afrundingsreglerne, er rigtig godt at kunne. Det er vigtigt at vide, at hvis noget koster 1,75, så skal du faktisk betale 2 kroner. Men koster noget 2,25, så skal du betale 2,5. Koster noget 2 kroner og 74 øre, så skal du stadigvæk kun betale 2,5. Koster det til gengæld 1 øre mere, nemlig 2,75, så skal du betale 3 kroner. Prøv at se lidt på skemaet. Prøv eventuelt, om du kan huske noget af det, og ellers, så prøv at huske, hvor det er, du kan finde det. Den her film kan du altid gå tilbage og se igen, hvis du bliver i tvivl om det med prik og komma og punktum, eller hvis du bliver i tvivl
om, hvad afrundingsreglerne er for kontantbetaling eller kortbetaling. Nu hvor du har set den her lille introduktion, er du klar til selv at regne en hel masse opgaver, hvor du både skal bruge prik og komma og afrundingsregler og kontantpriser og alt det, du lige har hørt om.